har jeg fået den fornemme opgave at overrække jer jubilæumsgaven. Det er med stor glæde at kunne stå her i dag og ønske jer stort tillykke med jeres 50-års jubilæum på Hedebo. I er alle tre på hver jeres måde nogle markante, skønne og dejlige mennesker, som I værdsætter utrolig meget. Nogle af os har jo kun kendt jer i kortere og andre i længere tid, men rigtig mange af jeres kampister og ansatte har fulgt jer i 20, 30, 40 og ja endda 50 år. Os, der ikke har været med så lang tid, kan jo så nyde godt af de mange dejlige billeder tilbage fra 1968 og frem til i dag og lytte på de mange dejlige, gode historier, Bent, du fortæller om kampisterne, pladsen og om, hvordan det var dengang. Man må sige, der er sket utrolig meget de sidste 50 år på Hedebo. Tiden forandrer sig, og det gør vi jo heldigvis også. Som sagt har jeg ikke haft fornøjelsen af at have fulgt jer så længe, men det dejlige er jo, at der stadig er kampister, der kan huske de første år på Hedebo med jer. Mange af børnene dengang er jo i dag blevet voksen, og ligger den dag i dag fast med deres børn. Nogle fortæller nogle sjove historier om, at cykleren kunne nogle gange være låst fast til cykelstativet, hvis man har glemt at stille den pænt. Så måtte man jo ind på kontorets legebænd og få den låst fri. Og de alleruheldigste var man jo nødt til at fjerne deres cykler ned fra bagstangen. Ja, på igen. Havde man gjort sig ekstra bemærket, så kunne man ende med at sidde til skue bag disken, indtil man havde fundet den rigtige kammertone. Mange husker også, dengang den nu store kastanje blev plantet lige over for kontoret. Dengang var kontoret kun et lille skur, men alligevel stor nok til, at der var plads til en briks, hvor I kunne overnatte sammen med hundene. Og når det så blev aften, og der var tid til, at der skulle være ro, så blinkede du med lysene, Bent. Og så var det godnat. Mange fortæller også, Inger, at du var i fuld vigør. Inger, du var altid i gang. Man kunne møde dig på alle tidspunkter af døgnet. I gangen med rengøringen, oprydning og vask, og den daglige husholdning i jeres hjem, ikke at forglemme. Og ofte var det med Erik ved din side. Ja, Erik. Du var også med på pladsen fra starten. Ja, og man må sige, at kampenpladsen er vokset sig stor med dig. Og i 1985, i en alder af kun 23 år, startede I generationsskiftet. Her overtog du roret med fuld tillid fra dine forældre, der aldrig har tvivlet på, at du var i stand til at føre campingpladsen videre i samme ånd, som de har gjort. Hvor er det fantastisk at se, I stadigvæk er sammen i dagligdagen, og opleve det fællesskab, vi har sammen om Hedebo. Alder kan ikke kun måles i år, men også i oplevelser. 50 år på Hedebo, sikre oplevelser, I har haft igennem årene, alle tre. I har et fantastisk sammenhold. Og det smitter af på os ansatte, såvel og på campisteren. På Hedebo er der nemlig plads til alle. I engagerer jer fagligt, såvel som socialt. Og derved opstår der et fællesskab på Hedebo, som er helt unikt og guld værd. I anledning af jeres jubilæum har vi samlet ind til et par ting, som vi håber, vi kan nyde, I kan nyde hver dag, når I kører ned ad pladsen. Som I kan se, har vi sat et par flotte krukker herovre bagved med lidt græs i. Ligeledes har vi et billede af et par bænke, som inden for kortere tid vil blive byttet ud med et par rigtige bænke. Og Inger, i den grad om nogen fortjener du en smuk buket blomster. Tusind tak. Du er altid med på sidelinjen. Altid. Ja, nu kommer vi til dertil, hvor jeg har brug for lidt hjælp. Så Inger, Bent og Erik, jeg ved ikke, om I vil åbne jeres gave for kampister og ansatte på Hedebo i anledning af Hedebos 50-års jubilæum. Stort tillykke. Vi er helt rørt over at se så mange mennesker, der er herude. Det er helt fantastisk, og det er en kæmpe indsats, som I alle sammen har lagt i det.
Bettina og Bent og alle jer, Sol og alle jer, der har været involveret. Det er vi fantastisk glade for. Og prøv at se et fantastisk vejr, vi har. Så vi må have gjort os godt fortjent alle sammen. Man bliver helt utrolig rørt over det her, det kan jeg bare sige. Man kan næsten ikke, det er næsten ikke til at have. Vil I sige, skal vi rykke sløjfen op? Vi skal rykke sløjfen op. Ja, senior, kom her. Han er så lidt. Kom du over og rykke sløjfen. Ja, det er Niels, ja. Den her nummer 3. Yeah. Tag i sløjfen af. Skal vi prøve at se her. Ej, det er altså spændende, det her. Og vi har jo ikke, der er ingen af os, der har fået lov til at se, at den blev sat op. Så vi er strenge ordre om, at vi skulle blive væk. Selvom der er nogen, der forsøgte at se i spejlet. Nej, fordi jeg parkerer bilen, så jeg ikke kunne se i spejlet. Det er ligesom flot, der så, wow! Det er altså bare helt fantastisk, ja. Det er bare helt fantastisk. Så.